Hej alle sammen. Sidder I godt? I dagens art skal vi høre om en arbor. Arboren kaldes også Persa fluviatilis. Kom med mig, vi skal ud på vandet for at finde den. Hej igen alle sammen, nu er vi ude på vandet. Her har vi en arbor. Arboren tilhører klassen benfisk, og på latinsk hedder det Actinopterygi. Dens familie er arborfamilien, som hedder Persidae. Under arborfamilien finder vi også en hawk, som kommer her, og en sandart, som kommer her. Hawken hedder Gynaeculis cernua, og sandarten hedder Sanda lucioperca. Men nok om dem. I dag skal det handle om en arbor. Arboren kendes typisk på den piggede rygfinne og de tydelige røde-orange finner, som min kollega lige vil pege på, så alle er med. De her orange finner. Farverne kan variere lidt fra lyse eksemplarer til helt mørke eksemplarer. Typisk er farven dog med grønlige nuancer langs siden, altså som vi ser her, en lille smule grønt. Det er lidt grønligt i hvert fald. Arboren har oftest mere eller mindre tydelige sorte striber fra ryggen, som vi altså ser her. Ret tydelige faktisk. Så der kan vi altså kende arbor på, den har sorte striber på ryggen. Min kollega peger på dem her nu. Sådan. Godt arbejde. Rygfinnen har 14-16 ugiftige pigge. Desuden findes der pigge ved gatfinnen, ved brystfinnen og på gællelågene. Disse er også ugiftige. Arborens normale længde er 20-35 cm, og den vejer imellem 100 og 500 gram. Fisken kan dog blive op til 50 cm og med en vægt på 3 kg. Det er altså en stor fisk. Arboren lever for det meste i flokke med ensartede individer. Store arborer kan dog opleves som enkeltindivider eller i mindre flokke på ca. 2-5 stykker. Arboren bliver kønsmoden som 2-3-årig for hanner. Der er de altså ca. 10-15 cm. Og de bliver kønsmodnes for 3-6-årige for hunner. Der er de omkring 20-25 cm. Om foråret samles arborer i ferskvand for at gyde. Gydningen foregår på lavt vand, da vandtemperaturen er omkring ca. de 7-8 grader, hvilket i Danmark vil sige i løbet af april-maj måned. Hunnerne gyder op til 300.000 æg. Det er mange. Æggene lægges på udhængende grene eller anden tæt vegetation i lange geléagtige girlander, som hannerne befrugter frit i vandet. Æggene klækkes efter ca. 2-3 uger, alt efter vandtemperaturen. Æggene måler ca. 2 mm, og fiskelarven inden i æggene måler ca. 6 mm efter klækningen. I danske søer er arboren den vigtigste af rovfiskene, det vil sige, den æder flest byttefisk. Arboren kan regulere de fiskearter, som gør søer uklare og derfor spiller en afgørende rolle for miljøet i søerne. Arboren æder stort set kun dyrisk føde. I det tidlige larvestadie kan alger dog også indgå i føden. Da fødeemnerne sluges hele, har arboren væsentlige begrænsninger. Den kan kun æde bytte, som kan passere den gennem forholdsvis lille mund, som vi ser her. Den er ikke ret stor. Til gengæld æder den en meget bred vifte af forskellige fødeemner, bare de har den rette størrelse. Efterhånden som den vokser, sorteres de mindste fødeemner fra. Arboren skifter altså gennem sin opvækst løbende fødeemner. Dels fordi den bliver i stand til at sluge større emner igennem den større mund, og fordi det ud fra et energimæssigt synspunkt ikke er værd at bruge tid på at jage for små byttedyr. Arboren gennemgår, hvad man kalder en stor ontogenetisk udvikling i fødevand med flere trin gennem livet. Som de fleste andre fisk æder ynglen plankton fra starten.
De første fødeemner er encellede organismer, eksempelvis ciliater eller kiselalger. Få uger gamle æder ynglen mest små typer dyreplankton. Det kan være hjuldyr, det kan være vandlopper eller noget lignende. Så snart den er i stand til at gabe over større typer dyreplankton med den lidt større mund, som eksempelvis daphnier, er disse et vigtigt fødeemne. Det typiske forløb er herefter følgende. Ved en størrelse på omkring 3 cm begynder der at indgå bundlevende organismer, f.eks. myggelarver, vandbænkebider, orme og lignende. Med en stigende størrelse øges andelen af disse fødeemner, og ved en størrelse på omkring 11-16 cm begynder aborren normalt at leve som en rovfisk. Aborren er altså en meget, meget speciel fisk. Den er dog meget almindelig i Danmark, men fantastisk fisk. Det var, hvad vi behøvede at vide om aborren i dag. Tak skal du have, kollega. For at det ikke skal være løgn, så har jeg været ude at fiske 1 gang i hele mit liv. Og den ene gang, der fangede jeg en aborre. Ja, det er rigtigt nok. Tak for i dag alle sammen. Tak fordi I gad at lytte med.